Vi har om Isaac Newtons infinitesimalregning. Newtons baggrund. Isaac Newton er født juledag 1642. Han voksede op som en helt almindelig dreng med sin mor og far. Hans far blev beskrevet som en vild, svær og udsvævende mand, som desværre afgik ved døden, da Isaac var blot en lille dreng. Hans mor var en flittig og driftig kvinde, men giftede sig væk til en gammel ungkarl, og Isaac Newton kom derfor i pleje hos sin bedstemor. Newton var ikke en fysisk robust dreng, og han opfandt derfor legetøj, maskiner og nedskrev i notesbøger. Newton fik sin første undervisning på omegnens landsbyskole, og morbroderen pastor William var den første, der så hans store geni. Newton blev efterfølgende sendt på en latinskole i Gratnam, og her blev han skolens duks. Han boede hos byens apoteker hr. Clark, imens han forberedte sig til uni. Han blev forlovet med frøken Story, apotekerens datter, men de blev aldrig gift. Juni 1661 rejste han til Cambridge på Trinity College med hjælp fra hans onkel, og her startede Newtons store rejse. Differentialregning blev skabt af Newton i 1665 til 1666. Newton lavede 3 bevægelseslove. Et hver legeme vil forblive i sin tilstand af hvile eller jævn retlinjet bevægelse, medmindre det tvinges til at ændre denne tilstand af en ydre kraft. 2. Ændringshastigheden af impulsen, masse gange hastighed, begge mål i passende enheder, er proportional med den virkende kraft og går i den retning, i hvilken kraften virker. Og 3. Aktion og reaktion er lige store og virker i modsat retning. Det ord, der dog betyder mest i forhold til matematikken, er ændringshastigheden. Impulsen den skal forstås som nævnt i den anden bevægelseslov, masse gange hastighed. De masser Newton snakkede om, gik man ud fra var konstante, også under bevægelse. Man antog ikke, at massen voksede, når hastigheden nærmede sig lyshastigheden, som er tilfældet ved elektroner og partikler, som vi så kender fra fysik den dag i dag. Da Newton skulle forklare begrebet hastighedsændring af impulsen, var det derfor nødvendigt for ham, at han skulle gøre klart, hvad begrebet hastighed angav, hvilket var ændring af partiklens sted. Han skabte derfor en metode, som man kunne bruge til at undersøge hastigheden af en vilkårlig partikel, der bevæger sig på en vilkårlig konturneret måde, lige meget hvor indviklet det var. Denne metode gav ham en løsning til ændringshastigheden og dens målinger. Dette var nemlig differentialregning. Integralregning. Ved en behandling af ændringshastighederne opstod der et lignende problem. Dette ledte ham til integralregning. Her ses spørgsmål som, hvordan kan man beregne den totale vejlængde, som en bevæget partikel genløber, når hastigheden skifter kontinuert. Præcis problemer som disse fik Newton ind på integralregning. Infinitesimalregningens hovedsætning er et begreb for forbindelsen mellem integralregning og differentialregning. Det er ved hjælp af fluktionsmetoden, at Newton finder frem til infinitesimalregning. Det ses, at Newton allerede i en alder af 23 udviklede infinitesimalregningsprincipper, så det var nu muligt at finde tangenten og krumningen i et vilkårligt punkt. Denne metode kaldes for fluktionsmetoden. De fundamentale begreber i opfindelsen af infinitesimalregning er variabel funktion og grænseovergang. Groft sagt kan infinitesimalregning deles i 2, integralregning og differentialregning. Differentialregningen bruges ved at beregne de små enheder, og integralregningen, som er det modsatte af differentialregningen, benyttes, hvor de små dele lægges sammen, og der findes en sum. Alt i alt så bruger man altså differentialregning til at undersøge funktioner. Det er et slagkraftigt redskab, hvor man kan analysere variable fænomener. Traditionelt så finder man anvendelse af differentialregning inden for naturvidenskaber, såsom fysik og astronomi. Man bruger differentialregning til at få mulighed til at differentiere alle differentiable funktioner. I differentialregning kan man finde en afledt funktion ud fra en funktion, der er givet, mens i integralregning kan man finde ud af, hvad den afledte funktion er ud fra en given funktion. Integralregning har en stor betydning inden for blandt andet statistik, fysik og kemi. Andre store opdagelser Newton har opdaget var tyngdekraften. Isaac Newton opdagede naturligvis ikke tyngden, men han formulerede en eksakt matematisk lovmæssighed for fænomenet i form af en kraft, der ikke blot virker på jorden, men mellem legemer i universet. I 1687 opdagede Isaac Newton tyngdekraften. Det gjorde han, da han sad under et æbletræ og filosoferede
Pludselig faldt der et æble ned fra træet, og Isak begyndte at tænke over, hvorfor æblet ikke er faldet opad. Der måtte være en kraft, som gjorde, at æblet ramte jorden og ikke røg op mod himlen. Han lavede siden en masse eksperimenter omkring kraften, og han opdagede, at vægten ikke havde betydning for, hvor hurtigt noget kunne ramme jorden. Det handlede udelukkende om vindmodstand. Han valgte senere at døbe kraften som tyngdekraften. Newton har senere lavet 3 love, som tager udgangspunkt i hans teori omkring tyngdekraften. Han var ligeledes den første til at vise, at hvidt lys er en blanding af lys med forskellige farver. Endelig argumenterede han for, at lys var partikler. Newtons opfindelse af differential- og integralregning er noget af det største, der er sket i matematikkens og fysikkens historie, hvilket jo gør ham til en vigtig person inden for matematikkens verden. Hvis han ikke havde opdaget differential- og integralregning, kunne det have været, at vi ikke kender noget til det den dag i dag. Han opdagede ting, som vi stadig bruger denne dag i dag, selvom det er så mange år siden han opdagede fænomenerne.